Kan du den i den? Den der til kylling med skal lægge tallerken. Ja. Her med den. Okay. Og hvad mere? Jamen, er det, når du skal til at lave mad til far? Ja, Nå, hvad har du lavet? Hvad er der på menuen i dag? Du skal lave en æg. En æg? Og hvad mere? Jeg skal lave en mælk. En mælk? En mælk igen? Okay, du laver kun mælk og æg. Ja, og hvad mere? Og så en chokolade. En chokolade? Okay, ud af sand, ja. Og hvad mere? Og så en chokolademad. En chokolademad, ja. Og så en æggesalat. Og en æggesalat, okay. Og så nogle sukker. Og så nogle sokker. Skal far spise sokker? Ja. Man kan ikke spise sokker. Jo, sukker. Nå, sukker. Jeg troede, du sagde sokker. Det er strømper også. Stumper med skalkasse. En stumper med skalkasse. Ikke min lille stærker. Okay, tak. Ja.